Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Inden at vi helt kommer ind til det, det er det altid. Jeg laver altid sådan en lille forsmag herinde på Dragkvæl. Jeg vil lige sige, at der kommer til at være rimelig meget sådan speed up i den her video. I må meget gerne sådan skrive i kommentaren om, hvad I synes om det. Da det er meget nemmere at lave speed ups. Men jeg tror på et tidspunkt, så tror jeg, at jeg vil lave en solo raid eller et eller andet. Der også kommer lidt commentary, eller hvad fanden man kalder det, jeg ved ikke. I hvert fald, smid gerne et like, hvis I vil se mere Dragkraft, og så nyd videoen, og det skal lige siges, at grunden til, at vi raided lidt drag eller fandt ham, det er fordi, han viste koordinater på sin video, og vi ville bare springe Obsidian, fordi det var sjovt. Men, vi ses i næste video, og allesammen.
Okay, så er vi tilbage, og vi har fået lavet en lille timelap over, at vi har lavet den her, den her spawner-område. Og I tænker nok, hvad fanden skal vi bruge det her til? Det kommer til at være sådan, at vi sætter spawner oven på den her stone. Og det bliver creeper-spawners og enderman-spawners. Endermansene, de skal falde højere, så vi har valgt at gøre det herovre. Så det er fint. Men sådan ser det ud, og jeg ved ikke, vi skal have lavet mere protection på det, fordi man kan jo fly, så det ødelægger lidt måden, fordi man kan nemt springe de her spawners, så vi skal have noget mere beskyttelse, og så tror jeg egentlig, at vi er klar, når det er. Ja, vi har fået sindssygt mange kister, det har kostet mig 1 mil næsten. Jo, 1 mil cirka, faktisk jo. Jo, det er 1 mil. På den her, alle de her hoppers, hvilket er sindssygt. Så jeg håber virkelig, at jeg kan få de der penge tjent tilbage. Eller det var alle sammen vores penge fra som vi sparede op til en Iron Golden, eller nogen Iron Golden spawners. Men det kan vi i hvert fald lave i næste episode der, men det ser vi til. Jeg vil gerne lige vide, har I lyst til at se timelapse, fordi det kommer faction til at være meget af. Måske finder mig guld, måske en raid til næste gang. Men grunden til, at jeg for eksempel Kulle hans video fuckede op. Men grunden til, at det blev en timelapse, det var fordi vi sad i hvert fald 10 personer eller sådan noget i call. Og det var lidt svært. Så ja. Men skal vi få sat de der spawners, Kulle? Yes. Har du kan jeg få nogle af dig, Jacob? Okay. Jeg var lige herover. Okay, der. Hvor mange vil du have? Jeg har lige få sådan der. Er det creeper spawners det her? Ja, jeg tænker du kan bare sætte dem lige over hende, over dig. Når bare sådan jeg hopper og så sætter dem. Du kan prøve at sætte dem først. Prøv at sætte dem først. Sådan der. Okay. Gulle, bare byg. Okay, byg en ovenover. Sådan der. Og se, så falder de ned og de dør. Du skal lige skynde dig at sætte dem alle. Fuck. Okay. Hvordan kommer jeg ud fra? Gulle, se her. Vi sætter noget. Nej, lige, jeg har drømme på toppen. Okay, skynd dig. Hvis der spawner flere creepers, jeg skynder mig lige at sætte mine. Yes. Sådan der. Så kan I lige kigge på Jacob herfra. Prøv lige at se det her, hvor er det vildt. Bare sådan, vi har sindssygt mange spawners, og jeg tror det her kommer til. I hvert fald lag mig. Jeg kommer til at lag ekstremt meget. Øj, vi har et problem. Okay. Hvad er problemet, Jacob? Creepersne kan spawne Jacob, bare sæt den slap over eller et eller andet, så burde de nok ikke kunne. Okay, jeg skal lige have nogle pile der, så skyder jeg dem lige. Boing, boing. Jeg kan lige se, om jeg har nogle slaps, jeg kan give dig. Nej, jeg har. Ja, okay, godt. Jeg er ved med at spawne dig. Nu. De burde meget gerne ikke kunne nu. Okay. Der. Lad os lige. Og så sætter vi her. Og what, der er mange creepers. Lige se i bunden, fordi der jeg prøver lige at hoppe ned og se, hvor meget mobloot vi har fået indtil videre. Jeg har sat sindssygt mange kister, fordi jeg vidste, at det her ville blive så sindssygt. Jeg har brugt næsten al vores egen, så det er lidt rip, men jeg tror, vi kommer til at tjene det tilbage. Men jeg skal have sat en med creeper spawner, jeg sætter den bare lige her. Det burde være fint, og så lad os lige sætte en slap over den også. Og så skal vi lige have sat de to sidste. Gulle, er du klar til at kigge, og kan du i gang med at falde ned? Er du klar til at se selveste, hvad hedder det, Enderman spawnersne? Var det to, vi havde, eller hvor mange var det, vi havde? Jeg har købt to, ja. Så vi har lige to for lige for nu, og så kan vi få nogle flere på et andet tidspunkt. Ja, men de kan være lidt glitchy, så jeg ved ikke, om vi 100% kommer til at tjene sindssygt meget på det. Altså, jeg har faktisk ned og dør. Jeg håber, vi har allerede tjent 3 stacks gunpowder. Problemet er lige nu, som I kan se, så kommer jeg jo til at sætte noget vand, så der er sindssygt mange mobs lige, som er nede her på jorden. Men de skal jo bare dræbes, og jeg tænker i næste episode, der hvis vi ikke når at finde en ny raid, så laver vi i hvert fald en egen golden farm. Den der lille raid med lidt drag, det var jo også bare for, fordi at han har brugt sindssygt mange penge på alt det der obsidian der, så er ikke sindssygt mange. Han har brugt 40k, og det var næsten alle hans penge, så han var lidt dum at ikke claim det, fordi Eller havde han ikke claimet det?
Nej, men I kan i hvert fald se inde på hans kanal, hans reaktion. Det bliver jo så først i næste uge, hvis han selvfølgelig laver en reaktion og ser vores fantastiske gave. Men jeg tænker i hvert fald, at vi slutter videoen. Skal vi ikke, Gulle? Jo. I hvert fald tusind tak, fordi I gav os med. Smid gerne et kæmpe like, hvis I vil se mere som mig, Gulle, herinde på Dragkøb. Easy XP. Ja, og så ses vi i hvert fald næste gang. Hej. Hej.